Hej, jeg hedder Christian, og jeg er helhedsleder i Ringermølle. Det vil sige, at jeg er leder af dagplejen og børnehaven og skolen. Værsgo, kom indenfor, så kan jeg vise jer lidt nærmere rundt. Noget af det, vi lægger rigtig meget vægt på, det er fællesskab, nærhed og faglighed, hvor vi i hverdagen prøver at lave gode overgange mellem skole og børnehaven og dagplejen, sådan at vi får børn til at føle sig trygge. Samtidig så lægger vi også vægt på vores faglighed, og vi bruger tid og energi på at få nogle fagligt stærke børn. Jeg hedder Katarina, og for et års tid siden er jeg flyttet med min familie, altså med min mand og 2 mindre børn, fra München i Tyskland hertil. Vi har skiftet et storbyens liv med meget trafik og stress ud med et dejligt trygt lokalsamfund med mange muligheder og gode boligpriser, hvor du med det samme kan føle dig velkommen. Mit navn er Henriette, og jeg bor i Finderup med min mand og mine 3 børn. De 2 ældste går på Ringermølle skole, og den yngste går nu i børnehaven. Det er herude, hvor du kan finde et dejligt lokalsamfund, hvor vi har tætte fællesskaber. Vi har et stort aktivt foreningsliv med gymnastik, spejder, fodbold, badminton, svømning, børneklub. Vi har også første divisions håndboldhold herude, som har stor opbakning fra vores lokalsamfund. Vi bor også tæt på flere større byer. Vi har blandt andet 10 minutter til Skjern, til Spjald, til Hvidebæk. Så har vi 15 minutter til Ringkøbing, hvor fjorden også ligger nede. Og så bor vi også rigtig tæt på Vesterhavet. Jeg synes, vi er gode til at samarbejde herude omkring børn og børns trivsel. Vi har et meget stort frivilligt arbejde herude. Jeg sidder selv som bestyrelsesformand i børnehaven og er også en del af gymnastikudvalget. Så har vi vores støtteforening Tryllestav, hvor man som forældre eller virksomhed kan støtte ind i børnenes hverdag gennem den her støtteforening. Som forældregruppe er vi gode til det der med at støtte op om hinanden herude, gribe hinanden, hvis man har brug for det.